prøv her. Jeg lover, og publikum, er I med på at love, at vi holder det totalt tæt? Er I med på den, publikum? Ja. Prøv her. Og børn lyver ikke, det ved du, Rune. Nej, nej. Altså, om du kunne afsløre bare et lille trick, så slipper du jo for at blive irriteret over, at vi spørger om, hvordan gør du. Jo, men så... Ja. Kan du det? For alle. En enkelt en, og så... Et lille trick. Okay. Alle har et... Alle jeg har fået to stykker tapepapir, ikke også? Godt. Tag alle, jo. Tag. Må vi se? Har I to stykker tapepapir? Det har I fået udleveret inden. Godt. Alle sammen følg med. Ja. Alle sammen gør. Sådan her. Godt. Så tager I den ene og ruller den sammen til en kugle. Yes. Alle er med indtil videre. Og man kan også øve sig derhjemme. Den kugle prøver man ind i højre hånd. Det ved folk ikke. Okay? Højre hånd og lukker den. Den har man hemmeligt. Det ved folk ikke, så man lukker den sådan her. Okay? I den samme hånd, der har man... Der viser man det ene stykke papir. Så siger man, hey. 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 Må lige høre sige hey. Yes. Sådan noget, ikke? Så tager man så det papir, og de ved jo kun, der er et stykke papir. Ja. Ikke også? Så river man det i stykker. Så river man det i stykker igen. Så river man det i stykker igen. Og så... Husk på, at vi har stadig den der, som de ikke ved, ikke også? Ja. Så den, man lige har revet i stykker, den krøller man sammen til en kugle. Ja. Og så kommer det. Nu skal den her byttes ud med den, man har i hånden. Og det gør man ved lige at skubbe den ned i højre hånd. Og så går man ned fra den anden side og tager den anden frem. Ah. Og så puster man. Og så kan man så vise, at den er blevet hel. Nogle gange, sejt, så sker det nogle gange, at nogen opdager noget, og så siger de, hey, hvad er det, du har i højre hånd? Prøv lige et eller andet at sige det. Der har jeg det der stykke papir. Og så kan man gøre sådan her. Og så kan man, hvis man lige træer lidt mere, også få det til at blive hel. Fantastisk. Prøv lige at give Rune en hånd. Godt gået, mand. Oh!